skal lige prøve med lyden, om den er fin. Hej. Ultimikut. Jeg skal lige prøve. Hej. Ataapunga Norinoksen. Ultimikut. Desembarklimani. Amani sennyt. Isin alluaasi. Ultimikut. Den on pelaa saamikungana. Isin. Ikarterakuarasit ultimikkartiissava. Kan vi så være? Skal du åbne min kalender igen? Så kom. Den er der. Hvorhenne? Her. Ja. Så skal du holde hårdt. Ja. Ej, der er piber på. Står der noget på dem? Jeg tror, det er bare strømper igen den her gang. Ja, ligesom i går. Der var også bare strømper i går. Er de flotte? Ja, de er så flotte, er det ikke det? Ja, der er regnbue. Det er regnbuefarvede prikker. Ja, det her, det er... Ja, det er fars. Du må gerne sige farvel, Isabella. Farvel. Hej hej. Hej. تقامت ملي نعوز كوسي فيسبوك كمي انستغرام مي تيك توك كمي دالو يوتيوب مي أجي أقول أنا صاحسي